Jeg hedder Nikolaj Dalsgaard. Jeg kommer fra Haderslev i Danmark, tæt på den tyske grænse. Vi har et landbrug, hvor vi har en slagtekyllingeproduktion og en oksekødsproduktion, og så driver vi 500 hektar planteavl med forskellige afgrøder. Jeg har hørt om det på Agritechnica, og så kender jeg Semos fra Majtaskeren. Jeg ved lidt om, hvordan det ligesom kan hjælpe med at optimere det, og har jo så hørt det komme til traktor. Der kommer hele tiden med små forbedringer og spørger, er det blevet bedre nu? Kommer den med nye ting, som vi prøver hele tiden at optimere, så man rammer det absolut bedste. Det er meget som at have en siddende ved siden af, som kigger og siger, du kunne prøve at gøre sådan her, hvad synes du om det, vil du prøve det? Og mange ting, jamen, når man godkender og siger, at jeg gerne vil prøve det, så gør den det automatisk. Jeg synes, det er enormt nemt at bruge, så jeg tror bestemt, det er noget, jeg kan bruge. Ja, det er godt.